Hej alle sammen. Jeg vil gerne vise jer noget, jeg har lært med sådan en her. Hvis jeg synes bare, vi skal komme i gang. Se. Uden vand i. Kan I se det? Min hånd. Jeg kan bare ikke have sådan, man skal vælge. Jeg er klar. Nå. Fordi jeg drikker cola, derfor er det lidt af bøst med noget lidt sort i. Og jeg kan godt lige tage lidt mere ud af, så I vel kan se, at det ikke er fake. Boom. Se selv. Min hånd kan gå... Nej, derfra så vælter den der. Jeg kan gå så her til. Og så... Gå. Se selv. Er jeg klar? Jeg kan også godt med lukkede øjne. Jeg skal bare lige finde den. Og lukke og se. Godt slukke. Se selv. Jeg er bare ordentligt god til det her. Jeg ser, om jeg kan op på den her. Hvis den vender vandret. Det tror jeg nok er lidt. Nej, det kan den ikke. Så jeg prøver bare den anden. Og det var ikke vandret. Undskyld. Se. Nej, hvad fuck har jeg godt på, men ikke gør godt vise det. Jeg kan da godt på op på stolen her. Lige her. Nej, der kan den ikke. Jeg ved ikke for. Men her kan den godt se. Så dækker vi lige. Og se selv. Den vender. Se. Den drejer sig selv. Den drejer det ikke sådan her, så var den allerede stået. Se. Drejer vi. Det er bare noget, jeg har lært. Se. Drejer sig selv. Ja, og det synes jeg er meget vildt. Jeg ser, om jeg kan gøre det op på den her. Håber jeg kan. Den er ustabil. Se! Nu kan I det godt vel se det. At det er en tricks. Ja, og det elsker jeg at gøre. Jeg tror nok, min anden video skal også gøre det her med. Hvor jeg bare gør sådan der, og så lander den bare med en anden slags flaske. Kan I se det? Zero står der, hvis jeg bare lige vender den. Der. Det er bare verdens bedste tricks. Can you whip? Can you that? Can I just one step like up like that? Lad os se, om jeg kan lægge noget ovenpå. Okay, jeg tager lige den der væk. Lægger vel lige den her. Hvis vi kan, så er det bare vildt. Nej, det kan vi ikke. Så jeg tror nok, jeg vil slutte videoen af med sådan noget her. Og I skal lidt med bagved af. Tak fordi I så med i videoen. Husk at smide et like og skriv et rigtig godt kommentar. Men husk lige meget at abonnere, så kommer der flere ting af Magic. Hej hej!